Det er så Sannes nye lejlighed. Der er en seng og lidt kufferter og en reol. Og her har vi så det, der hedder en alkove, som bliver brugt til tøj og til opbevaring. Og der står den anden seng inde, og der er lidt film og en topmadras og lidt tøj, der skal vaskes. Og lidt blade. Og så har Rikke skrevet Just smile. Why? Because you can. You're beautiful. Og Misman er kommet med til København. Og herover har vi til Hellemor, Sara, Rikke. Det er far, og det er Sanne. Sådan, og der er en lille blomst. Og Tour de France kører i baggrunden. Og det er billedet af Vesterbro. Og så er der gangen. Og så er der køkken. Og gang. Og der er sikkert et toilet derovre, vi kan lukke op for. Og tænde noget lys på. Så. Det ser sådan nogenlunde hyggeligt ud her også. Sådan, og det er gangen, og det er ud. Og skab, det er vist frem her, hvor der er også lidt af vejr. Og så er der gammel Sanne. Og hendes køkken, det er faktisk åbent. Ja, bortset lige fra den her vandhæng. Ja, ja. Sådan og sådan. Og så har vi Dellemor, der har fået rødt nogle smøger. Jeg er ikke blevet til så meget i dag. Og tallerkenrækken, der er hængt op. Ja, så var det lidt.